denne episode af Frihedens Betjente. Har du noget kørekort? Det er bare lige rutinecheck det her. Og Mike Kilo 08, trafikstop. Jeg hedder Daniel, og jeg er politibetjent inden for Sydsjælland, Lolland Falsters politikreds. Jeg har været politibetjent i 2 måneder, og jeg blev ansat i politiet fra 6 måneder siden. Grunden til, at jeg vælge det her job, det er, fordi jeg godt ville have et job, hvor der var noget action, og hvor man kunne hjælpe folk i en nød. Og jeg har altid ønsket om at være politibetjent. Og jeg kan også godt lide, at man samarbejder med andre borgere. Jeg tænker lige, vi stopper ham her. Han er lidt ude for mængden. Hallo? Ja, hvad Perfekt. vil du? Det er bare lige rutinecheck det her. Du skal bare lige gå ud af bilen hurtigt, og så vise dit kørekort. Det er fint. Okay, har du drukket noget i dag? Nej. Jo, soda. Sodavand? Okay. Har du drukket noget alkohol? Nej. Har du Det taget drikker jeg noget... Okay, har du taget nogle stoffer for nylig? Nej, det gør jeg heller Okay. ikke. Det her det er rutinecheck. Jeg er ikke tyser, der ikke er noget. Forstår du? Yes. Ja, ja. Ja. Er det din bil? Ja. Hvor er du på vej hen? Hjem. Hjem? Ja, det har været en lang dag. Jeg har været på arbejde siden kl. 2 i dag. Hvor er hjem? Lige derom. Mhm. Om der, hvor gamle D Ja. lå. Ja. Forstår. Ja. Så må du godt køre videre. Ja, tak. Så må du have en god dag. God dag. Det vigtige i politiet, det er, at man gør det rigtigt, og man skal have gode øjne, og man skal også kende loven. Jeg skal lige se, om han har kørekort. Hvorfor er bekendt med handicap? Nå, jeg tror lige. Okay, goddag her. Ved du, hvorfor stopper der i dag? Fordi jeg ikke kørte så ærligt godt. Det er rigtigt her. Har du noget kørekort? Det sagde Sus med. Ærgerligt. Ja, det er det. Du får en bøde for det. Ja, det er ikke for godt. Det er en bøde på 5.000 kroner. Shit. Ja. Ja. Det er lige nede i pingpong, hva'? Ja, det er det vist. Ja. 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 Nu lader du kraftedeme være, mand! Yes, okay. Yes. Panikknap. Der er en panikknap lige nu, og den er blevet sat af en civilbetjent. Ja. Jeg har tænkt på, at alle patruljer de er på vej herover. Når vi er på vej over, så skal vi holde en afstand, da vi har... Bare blive herinde i bilen. Finder du ud af, hvad der sker. Ja, jeg har lige fået information om, at det, der skete her, det er, at en af mine kollegaer, en civilbetjent, han havde trafikstop på en mand, og så derefter så afgav man så skud på civilbetjenten. Men heldigvis så fik civilbetjenten nedkæmpet den mistænkte, så nu er han afgået af skudsår. SB Nyheder, din daglige underholdning.